Hej alle sammen og velkommen. Velkommen til Tyrkiet, Egypten vlog. Indtil videre er det kun mig og Josef, der er kommet frem. Vi venter på Halfdan, han kommer sikkert her om en times tid. Let's go. Vi er virkelig ensomme uden ham. Please, kom snart. Så vi kommer tilbage og opdaterer, når Halfdan er kommet. Status er den, at Halfdan han er kommet. Yes. Let's get it. Det er crazy. Nu står vi lige og warmer op til at skulle flyve ved at kigge på nogle fly, som kommer flyvende. Så prøv at se her lige om lidt, når der kommer et fly flyvende. Wow. Det er virkelig sejt. Nu er klokken blevet mange, men vi har fået en ny gæst på vloggen. Vi siger hej til Mikkel. Vi er rigtig glade for at have Mikkel. Mikkel han er faktisk vores 4. medrejser. Og det synes vi er mega fedt. Og den eneste vi mangler tilbage nu, det er Frederik, men ham møder vi i morgen klokken 7 i lufthavnen. Forhåbentlig. Altså, vi er faktisk alle 5 nu. Kan I gætte hvem? Jeg ved ikke, hvem der er kommet. Josef, Halfdan, og til sidst Frederik. Wow, vi har bare glædet os sygt meget til det her moment. Vi har bare mega meget overhovedet ikke stået sygt meget i kø, og der var sådan nogle drenge, som der var sygt langt tomme. Det var lidt irriterende, men det var fint. Vi får kaviar med. Er det god mad? Er det kage? Crazy unboxing. So we got this lyse bolle her. Og til bollen har vi smør, skiveost, mild, jordbærmarmelade i den her lille fine. Hernede har vi omelet og en pølse og en lille tomat. Okay. Ja, det ser vildt ud. Og ham her, han er vist klar. Nu er vi endelig kommet til Sharm el-Sheikh i Egypten. Og hvad er stemningen her? Stemningen den er ikke sådan hej. Vi har fået vores bagage. Vi har fået et stempel i vores pas. Yippie! Og nu skal vi skynde os ud gennem security for at nå en bus hen til hotellet. Altså alle sammen, og vi hører til død persons musik. Halfdan sidder og spiser en feta-bolle. Og Josef, de er til sygeladende inden at hente vand. Man ved godt, at de henter flere tørkager. De er meget tørre kagerne. Det er ikke for at hate på Egypten, men sådan, hvis du serverer tør mad, så vil det komplementere ret godt med koldt vand, når det er så varmt, ikke? Men vi får bare lunken vand. Jeg har testet alle 4 vande for at finde den, der er mest kold. Den her, den er ikke kold, men den er ikke varm. Velkommen. Der er sket en hel masse crazy, vi skal fortælle jer om. Vi har haft en solid aftensmad på All You Can Eat Buffet. Og hvordan var poolen? Og poolen, det var det bedste, det vi slet ikke fortælle om. vild oplevelse. Ja, jeg havde crazy pool. Okay, så det der sker, det er, at vi kommer på hotellet klokken 5. Og så er vi sådan, okay, vi skal have vores solcreme på, vi skal ikke blive helt forbrændt. Så skal vi bare ned i den der crazy pool. Så kommer vi ned i poolen, og poolen er lukket nu. Og så fik vi ikke rigtig lov til at bade, fordi poolen er lukket. Så har vi også haft en lille ankel incident, hvor vi har hørt en gammel dame ikke sin ankel. Og nu skal vi op på baren, og så skal vi have 8 colaer hver. Det bliver crazy. Ja, jeg tror det er sidste opdatering for i dag, så vi ses i morgen. Så godt. Forhåbentlig. Tilbage. Vi har lige været nede i poolen, som vi kan se herovre de sidste 2-3 timer. Og det der skal ske nu, det er, at vi skal møde vores guides, hvor vi lige skal have en lille samtale om gode ting at huske på, og hvad vi ligesom kan lave herude i byen. Så det bliver super fedt. Vi vil også gerne have noget mad på et tidspunkt, men det tror jeg ikke rigtig, vi kan nå. Det er lidt ærgerligt. Vi klarer det nok. Gør vi ikke? Det gør vi. Ellers tager vi is for resten. Hej. Lige nu er vi på en lille gåtur. Vi skal ud og se Sharm el-Sheikh. Vi er på vej ind mod gågaden lige nu, fordi vi aner ikke, hvad der er der. Så skal vi have lidt skies. Fordi det skal vi bruge til, når vi er sene. Vi er ude og møde eller Hawaii. Helst ikke sige hans navn. Han har lidt beef med Amazon Guides, derfor har vi givet ham navn Hawaii Pizza. I daglig tale bare Hawaii. Jeg tror, det der sker.
Der er lige en lille opdatering her. Vi har fået Mikkel med igen. Der var ikke rigtig noget fedt nede i byen. Der var en hel masse folk, som prøvede at konfrontere os. Der var en eller anden, der fik til at prøve at signere en eller anden gæstebog. Så det gad vi ikke lige. Så nu går vi op til receptionen for at mødes med Hawaii, som er ham, der er vores sassy guide. Og Hawaii pizza. Vi regner måske med at blive scammet. Men han siger, at han har en god pris kun til os. Og lad os se, om vi får slået nogle deals an. Vi fik booket nogle forskellige aktiviteter. Allerede faktisk morgenen efter er vi ude på en speedbåd herude på vandet. Og hvad siger vi til det, Frederik? Ja, det er jo pænt nice det her. Vi sejler ret hurtigt, synes jeg. Og så skal vi bare ud og snorkle, og det bliver fedt. Jeg glæder mig. Så er vi her. Chiller. Og vi har Ahmed her. Hey! Han er vores fører. Han sidder på sin telefon, mens han sejler. Han håber ikke, vi bliver shoppet af, og han sejler væk fra os. Jeg tror, vi bliver spist af en haj. Jeg er lidt bange for hajerne heromme. Ja, det er lidt noget skyldt, hvis der kommer en haj. Det kan vi sgu ikke lige overskue, men det bliver sikkert meget sjovt alligevel. Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Mikkel giver slip på mig. Vi er nået ud, hvor vi skal snorkle. Og det er absolut crazy, når vi kommer ned i vandet. Lad mig tage dig med. Vi bliver spist. Af hvem? Af hajer og mig. Shake your booty and clap your hand. Listen girl, listen boy, I'm sure you feel it and get it on. Time to party, time for fun. Let it flow in the Egypt sun. Status er det, at vi har været ude og snorkle, og det var mega sejt. Og nu sidder vi på båden, og vi har fået lov til at vælge musik. Så vi har selvfølgelig Minecraft-musik. Yay! Vi er tilbage nu, og vi har lige spist en hel masse mad. Det var sygt frød, og nu sidder vi og hører musik. Jeg ved ikke, om I kan høre, hvad det er i baggrunden, men jeg kan i hvert fald fortælle jer, at det er Last Christmas. Vi sidder og hører julemusik i juli. Juli, gutter. Det er ikke godt. Men det er min yndlingssang. Catch my eye, tell me baby. Har vi fundet det, Mikkel? Nej. Vi har lige set 13 etagers parkering, men vi har fundet shopping mall. Jeg sveder endnu mere nu på de trapper. Har det pissevarmt derefter at gå op ad 5 trapper, fordi der er 40 grader hernede. Alt er godt. Hvad sker der lige nu? Politiet er lige her. Fixed price market. Nej. Man kan få alt herinde. Ja. Rolex, Dior, Gucci, everything. Det her, det hedder som sagt fixed price, så det vil sige, at det er rigtig brudt med dem. Men det er jo fint nok, når du kommer herover og ser, en dejlig kold måned, og så koster den 6 kroner. Det er jo kæmpe stive. Hvis du skulle købe en trøje, hvilken størrelse skulle du så have brug for? Jeg ved ikke, altså det her det er måske sådan ekstra large, men altså passer ikke så godt, så måske jeg skulle have en extra large trøje. Vi har lige fundet noget helt sindssygt, som vi gerne vil vise jer, så vi... Det er altså ret vildt. Lige før var der sådan sidelands. Så nu er vi jo som sagt inde i den 40'erne af det deres butik, hvor det er Josef er der kigger på den samme trøje 80 gange. Anden gang, bro. Anden gang. Det er også 3 gange for meget. Jeg tror, vi ruller hjem af snart. Men tak for i dag. Så chat, jeg ved godt, at vi sagde, at vi ikke ville vlogge mere for i dag. Sådan er vi jo ved at pass out, så vi fandt lige noget, vi gerne vil drikke. Mountain Dew. Det er trods alt 32 grader. Så skal vi bare hjem, kan vi putte sove. Velkommen tilbage. Vi er nu på vej til poolen. Vi har lige spist noget morgenmad, vi har lige været på værelset, lige taget badetøj på, masser af solcreme. Nu skal vi skylde os, så vi er klar til poolen. Halvdan og Josef er i gang lige nu. Sylvester kommer lidt senere, og Thomas burde være her, men er her ikke, så... Vi er nu kommet ned i poolen her, og vi sidder simpelthen bare og chiller. Halvdan chiller, Frederik chiller, Mikkel chiller, og så har vi simpelthen en poolbar heroppe.
hvor man kan få så mange drinks, man vil med whatever i, men vi er lidt i tvivl om de laver drinks nu fra en opskrift, eller om de bare sådan giver lidt blandede godter. Det er blandet godter. Jeg tror ikke, der er noget, der er ens. Nej, Mikkel vil i hvert fald det samme og fik hver sine ting. På samme tidspunkt også? Ja. Okay. Mellem 10 og 5. Det er lidt sådan, det er ikke så punktligt. Men så kan man få is op i baren. Vi har set 3 forskellige is, vi har kun smagt 2. De er ofte lidt smeltede, selvom de er i en fryser. Ja, så varmt er det. Nu, efter vi har været i poolen, så er der intet bedre end sådan en lille is her. Vi har alle sammen fået to. Vi er på vores anden. Det er gratis, så vi kan tage så mange vi vil. Det er meget lækkert. Det kræver bare lige, at man får deres opmærksomhed, hvilket er ret svært. Hey, tog ned i byen, og så har vi taget en taxa hen til Old Market, hvor vi gik cirka 20 meter, hvorefter vi fandt 2 butikker, som vi har brugt virkelig lang tid i. Den første er sådan en souvenirbutik, hvor vi har købt sådan lidt whatever. Og nu har vi så brugt kvarter 20 minutter, 50 minutter, halvanden time i sådan en tæppebutik, hvor de lavede tæpperne selv. Og kan vi lige få et haul her? Det er bare en af dem, vi fik gratis. Vi blev bedste venner med ham, så fik vi noget gratis. Og så det store kop her fra Frederik. Wow. Den er virkelig. Virkelig flot. Og de sagde, at det havde taget 10 dage for dem at lave. Det tog sikkert lige så lang tid at købe det også. Vi er tilbage nu. Vi har lige været på markedet, og nu kører vi tilbage mod hotellet. Vores taxichauffør, han så kigger på sin telefon samtidig med han kører. Så det er sygt fedt. Jeg så alene her på forsædet, og så sidder gutterne heromme. De sidder 4 på bagsædet. Det er jo super fedt. Vi opdaterer, når vi er tilbage på hotellet. Måske dør vi, måske dør vi ikke. Jeg ved det ikke. Desserten her, og der har vi noget banan med Nutella og et stykke kage og et stykke kage. Jeg troede, det her var et glas saftevand, men så da jeg tog det op, så var det gelé. Jeg ved ikke, om jeg har tænkt mig at spise det. Suttenlig oplevelse. Nej, Josef, ikke det der. Der sker nu, det er, at jeg lige har stået herude på vores altan, hvor vi kan have en mega lækker udsigt. Og så spørger Josef mig, om jeg har lyst til at komme med indenfor igen. Der ligesom lige rundt dagen af. Men han har simpelthen låst mig ude, og jeg kan ikke se ham derinde. Og det er lidt langt ned at hoppe ned. Josef, vil du åbne op for mig? Jeg tror, han sagde ja, men det var lidt svært at høre. Han sagde ja. Jeg får lov til at komme ind igen. Hey, vi er ude og vi kører ATV nu. Det er mega sejt, og det ser ud til, at der kommer sådan sand på kameraet, så man kan ikke se så meget, men lad os håbe, det går alligevel. So good. Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. Them girls just they feel me now. Cause I get some money, then they feel me now. Back then they do me anyhow. I don't get some money, they wanna get down. They want hold me for ransom. Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. They want know where I come from. I they run since from Lagos to London. All the blessings and love I they see just they make me they shout hallelujah. I say all the blessings and love I they see just they make me they shout hallelujah. They hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. They want hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. Mit skarpe falder af, så jeg dør nok lige om lidt af sandforgiftning. Men så jeg rider på en kamel. Den er sindssyg, men den gør lidt ondt at ride. Gutter, sidder I godt? Ja. Bye bye. Thank you for the ride. Vi er lige rødt på sådan nogle der. Det var min, den helt bagerste der. Jeg tror ikke, den kunne lide mig. Jeg blev ved med at blive. Nu skal vi ud og køre ATV igen. Det er rimelig fedt, men det er godt nok støvet. Hallo. Min tøj er købt. Ja. Jeg skal ikke have taget ud på. Det ligner, du har sådan en sandfarve. Nå nej, det er det. Wow. Oh yeah, move body. Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. Now designer wear now. I dey take all the girls on a wear now. I'm the man of the year now. Now my music they blow everywhere now. Welcome from Denmark to Egypt. In the middle of nowhere. And nobody fit that would hear me.
All the blessings and love I they see just they make me they shout hallelujah. I say all the blessings and love I they see just they make me they shout hallelujah. They hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. They won't hold me for ransom cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. Coupe de calema. De calema. Cricata, cricata. Parote. Équilibré, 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 équilibré. Parote. Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body. Make you ring alarm. Oh yeah, shake body. Så har vi lige fuldført vores ATV-kørsel og vores kamelridning. Let's go. Hvad sker nu? Det er, at vi bliver hentet af vores bus eller taxa eller whatever. Så kommer vi over på hotellet igen. Så er klokken omkring 7:30 lige nu. Vi har været afsted siden 5:30 stort set. Så 2 timers tid cirka. Det har været ret fedt. Vi har fået en masse. Vi måtte ikke drift. Jeg er den eneste, der har hørt det. Men vi har alle sammen driftet, og vi har alle sammen kørt som psykopater. Især Josef, han har lavet en farbølle. Han synes hver gang det var, at jeg sakkede lidt bagud, så kommer han bare fræsende efter mig. Det var sygt fedt at køre ATV. Vi er tilbage, og vi er egentlig lidt smadret, så nu holder vi bare lidt pause. Frederik og Mikkel ligger og sover her, og Mikkel ligger der, man kan næsten ikke se ham. Og jeg har sat min telefon, og altså den anden side af det til. Og så har vi søde Josef, som bare falder søvn i sin stol. Så det er smagt. Alt godt, og nu slapper vi bare lidt af. Siden vi har været ude at køre på ATV og være i ørkenen og sådan noget, så har vi været i poolen en gang, været op og spist mad, slappet af, spist mad igen, og nu tænker vi at gå ned i poolen igen, inden vi skal have aftensmad. Så det bliver cool nok. Så mig og Sylvester, vi sidder her nu i poolen og chiller sygt hårdt. De andre er her ikke, og vi havde ellers aftalt at mødes hernede. Vi har tænkt os at gå op og hive dem op herfra nu. Vi går op og så spiser vi dem. Boom. Så er vi lige gået op for at hente dem, og så kommer vi til trappen. Hvor de lige er på vej til at komme herned. Vi har legit været af sådan en Wow. Jeg har legit været i poolen i 1,5 time, og de har ikke kommet. Og det sekund vi går op for at hente dem, så kommer de traskende, så hvad sker der? Okay, så vi har været ude i poolen nu i 2 timer, tror jeg nu. Det er rigtig lækkert. Vi har spillet sådan en leg, der hedder Få Mikkel ned i vandet. Det var ret svært, fordi Mikkel han er ret stor og ret svær at få ned i vandet. Mikkel er ret stor til det. Jeg kan bruge hans vand ud. Jeg glemte at lukke Josef ind før, så nu må vi se, hvordan han reagerer på at blive lukket ind nu. Hallo? Er der nogen her? Hallo? Var der overhovedet nogen, der åbnede døren? Altså... Sylvester! I kan se, at tog han det ikke så godt, men det er måske også min fejl, at jeg ikke hørte ham, da han bankede på første gang. Tilbage nu. Vi har ikke opdateret så meget i dag. I hvert fald ikke siden vi var ude på tur. Bare stenet lidt, når vi kommer hjem. Vi har spillet lidt kort, vi har hygget lidt. Så har vi spist en aftensmad, og til aftensmaden, der skete der noget. Vi kom desværre til at købe noget. Vi var ikke helt forberedt på, at vi skulle købe det, men lige pludselig skete det bare. Så Josef, hvad er det, vi skal i morgen? Vi skal køre ATV igen. Og jeg er fuldstændig i chok. Pludselig så var der bare lige hævet nogle penge fra fælleskontoen, og så skal vi bare ud og køre TV. Sådan. Men nu bliver vi nok nødt til at gøre det, sådan. Vi er jo lidt blevet tvunget til det. Nu går vi en lille tur. Der er en masse, der skal prøve at sælge os noget, og det skal bare være mega sjovt. Det der sker nu, det er, at vi skal lave crush road på den her vej, hvor at alle bare kører helt sindssygt. Så er der også vejarbejde på den anden side, hvor de legit står med en stone pickaxe. Jeg tror bare, vi tager chancen her lige om lidt og bare går ud over. Måske lige her. Fantastisk. Mange tak. Gode venner. Spasiba. Det der er. Nu er Crush Road igen her. Der er simpelthen en, der er blevet stoppet på politiet. Never seen before. Og så laver vi bare lige hurtigt Crush Road lige her. Fantastisk. Vi overlevede. Vi kommer over på den anden side. Vi opdaterer, når der er nogen, der prøver at sælge os noget.
Vi har lige prøvet at få solgt noget, der er sikkert gået 20 sekunder siden jeg sluttede den video før. Nu går vi ned af en meget busy road her, fyldt med mad, så jeg lover for, at der er nogen, der kommer og vil sælge os noget lige om lidt. Ja, der var den første. Hej med dig. Der var en til. Hvorfor snakker de alle russisk? Så nu kigger vi bare lidt rundt. Status er således, at vi er stået op, og vi har været i poolen. Mig og Sylvester i hvert fald. Nu skal vi ned til de andre, slappe lidt af, inden vi skal til frokost. Og efter frokost, boom, der skal vi ud og parasaile, hvor man simpelthen kommer op i sådan en slags faldskærm bag en båd, og så bliver hivet op. Ja, så det glæder vi os ret meget til. Vi skal også prøve noget andet vandgøjle, men det får I nok mange videoer fra, når kan lege. Vi har spist vores frokost og været op og taget så meget solcreme på, så vi overhovedet kunne. Og nu er vi så hoppet ind i boblebussen. Og nu skal vi ud og prøve forskellige vandting, blandt andet parasailing. Hold down here. Have your leg like this. Stay seated. Don't stand up. Sagen er den, at man maks må veje 150 for hver to. Så nu er jeg alene heroppe. Hej. Og over så har jeg en kæmpe faldskærm. Det er virkelig sejt. Hey. Wow. Det er virkelig sjovt at være heroppe. Vandet det er virkelig blåt og blåt. I får lige lidt af min fødder action her. Hey, nu laver jeg lidt poses til kameramanden. Woohoo! Så kommer jeg lige op der. Nej, wow. Jeg er kæmpe højt op lige nu herovre i Sharm el-Sheikh, mand. Det er Mikkels tur, han er den sidste. Bye. Okay, så nu bliver jeg løftet op i luften. Jeg er helt alene heroppe. Det er ingenting. Det er lidt uhyggeligt. Det er sådan lidt... Og nu er der bare på. Okay, nu kommer jeg op i luften. Nu ryster den skide. Læg så ned, Rik. Prøv at forestille dig, den der. Det er dem her. De her to redder mit liv lige. De her to, de holder mig i live. Han hedder Morkens. Ja. Går vi ud fra Sydland, fik sådan en rigtig frokost. Jeg skal tage for en frokost sammen nu. For det har han lidt fortjent på en eller anden måde. Are you drowning me? Okay, så nu er vi på vej. Jeg holder godt fast om benene, fordi at ellers falder vi af. Det trækker godt skørten. Så man hold... Nej, boys! Mikkel har lige fået voksen skæld ud.
Okay! Op med hænderne, dreng! Op med hænderne! Er det nu? Ja, bare tømmer! Okay, vi er på vej ned nu, siger. Vi har lige været ude på bananen. Så har vi de 3 gutter her, som sidder i en sofa. Nu er båden kommet til at samle gutterne af deres sofa op. Lad os håbe, de får en god tur. Okay. Okay. Jeg tror lige, jeg har brækket nakken der. Jeg kunne høre det knække. Vi er lige blevet færdige med at parasailing. Så har vi været på en banan. Og så fik vi sofaen. Og hvad er hypen på sofaen, gutter? Crazy. Ja. Den var virkelig fed. Jeg falder i hele tiden alle veje. Nu er vi på vej tilbage. Vores bilist har spirits halvdelen af tiden cirka, og en anden halvdelen skal gøre mig rigtigt, så det... Telefon i hånden. Ja. Og helt sikkert ikke spænde sig selv, fordi hvorfor skulle han det? Han er en god bilist, jo. William, slap af. Måske på ugen. Har lidt solcreme på. Ikke lidt solskolder. Og prøv at overleve, og have lidt mad på et tidspunkt. Det bliver klasse. Sidste dag i Sharm el-Sheikh. Sidste hele dag i hvert fald. Og nu er vi kommet forbi noget, der hedder Hollywood. Man kan nok ikke se det, men der er et stort Hollywood-skilt. Og så her står der Hollywood Charm. Men vi ved ikke rigtig, hvad det er. Vi ses så senere. Hej igen. Nu er mig og Halfdan tilbage fra vores løbetur. Det var rimelig varmt derude. Men vi er kommet til at bestille en tur mere på ATV. Jeg ved ikke lige, hvordan det skete. Jeg tror, det var varmen, som fik Sylle til at gå ind på WhatsApp og skrive 20 beskeder, mens han aftalte at gå ned og hæve penge. Bare sådan helt i sådan et syretrip. Men vi skal simpelthen ud og køre ATV igen. Det bliver super fedt. Okay, nu har vi været ude og køre ATV for anden gang, og det var ret sjovt. Men vi havde lidt problemer med overophedning, fordi vi kørte på et andet tidspunkt. Det var ikke os, der overophedede det. Vi havde det også varmt, men det var ATV'erne, og det er lidt hårdt. Måske også fordi, at man kan give lidt meget gas. Så. Der var nogen, som godt kunne finde på at trykke lidt meget på speederen. Ja. Og nu står den bare på noget rå afslapning. Men lige pludselig så faktisk lige nu, at vi mangler vores guide. Hans ATV overophedede også. Den kunne ikke starte ham. Et par kilometer ude, så det kan falde til ham. Ja. Jeg håber, han kommer. Så er vi i baren og spiller lidt Uno No Mercy. Jeg spurgte om 2 Red Triangle drinks. Nej, jeg spurgte ikke om 2. Jeg spurgte om 1. Og så fik jeg sådan en her. Jeg fik 2 af dem. Og jeg synes ikke helt, den er triangle, men jeg kan godt se, at den er lidt red. Den fik jeg ikke lige. Vi har bare slappet af hele eftermiddagen, og det har været ret nice. Vi har spillet lidt kortspil og sådan, og så har vi aftalt, at her til aften skal vi ud på Soho Square og få noget lækker mad. Og bare møde den sidste aften her i Egypten. Men inden vi skal derhen, så har Halfdan skrevet, at de har gemt sig på deres værelse
Så prøv at finde dem. Fundet dem alle sammen, og nu sidder vi i en taxa. Jeg tænker måske, hvor er Halfdan henne, men... Hej. 4 personer. Hej med dig. Bilen skraber på hjulet, kan man høre nogle gange. Han sagde, det var fint, og vi har fået det til en billig pris. Så det, der sker nu, det er, at vi er ude på Soho Square. Og vi har lige kørt i en taxa, 5 personer ind i en bil, hvor der kommer 4 sæder. Og hvad sker der så nu? Nu klager han over, at vi kørte i 2 taxaer, selvom jeg synes, der står en bil. Vi sad alle 4 i en. Der står kun en bil. Vi var 4 på bagsædet. Og så siger han så, at nu skal vi betale 600, fordi vi kørte jo i 2 taxaer. Selvom han sagde, at 300 for os alle sammen til at starte med. Han er lidt købt, men... Ja, jeg gav ham en dan tip. Jeg kom på 10 Vi har givet ham 310 ingenting, som aftalen var. Lige nu så står jeg og diskuterer med ham, men jeg tror bare, vi går lige om lidt. Ja. Så smid bare pengene på sædet lige før. Vi skal nok opdatere, hvis Josef han bliver skudt eller sådan noget, men ja. Har Josef hørt? Vi står på skøjter lige pludselig. Halvstand heromme. Vi står på skøjter i 38 grader. Det bedste, han skubber mig, fordi jeg er elendig til skøjter. Jeg er Josefs motor. Og det er også bare sjovt, folk han står herovre. Haps. Vi har alpebeskytter og knæbeskytter på, men det skulle man åbenbart. Vi har også underskrevet en kontrakt, hvor der står, at hvis vi dør, så tager det her stadig ikke noget ansvar. Så det er meget fint. Nu er færdige med at stå på skøjter, og nu står vi her på Soho Square. Og vi kigger på et dansende vandfald. Det laver sådan alle mulige gøjl. Det ser ret sejt ud. Nu er vi tilbage igen. Jeg undrer måske over pludselig outfit-skift. Men vi er inde på Icebar. Vi står i det her rum, hvor der var is overalt. Minus 9 grader, og vi har drip på. Og sofaerne er lavet is, og væggene. Det bliver sindssygt. Nu har vi fundet sådan en restaurant, som vi har sat os ind på her. Der er sådan en lækker sofa og på nogle stole. Væggene er ikke lige så kajkede, som vi ser på videoen. Det er lidt forskelligt mad. Hvad har du lige spist der? Den samme som Frederik, som var en pizza cheese lover. Ja, så minder meget om margarita. Sylle, hvad er du i gang med herovre? Jeg er i gang med en pasta. Den smager rigtig godt. Og jeg har også spist noget garlic lime brød. Det var også ret lækkert. Ja, en beef. Samme som Halfdan? Ja. Jeg spiste en margarita. Det var faktisk en buffalo cheese. Den var væk. Jeg inhalerede den. Så er den væk. På én bid. Og nu skal jeg så have en Super Supreme Chicken Pizza. Og jeg har bestilt sådan et eller andet seafood mix her, som består af noget seafood, men jeg er ikke så god til det. Jeg tror, der er en reje. Og så en eller anden forret med noget frityrstek, falafelløg. Så har jeg selvfølgelig bestilt 4 flasker vand, jeg kan. Så ja, måske opdaterer vi på noget dessert. Jeg har bestilt 5 desserter. De andre har ikke bestilt nogen. Tjeneren synes, det var ret sjovt. Og han var sådan lidt... Og så bagefter, så synes han, det var rigtig sjovt. Ja, så nu vil jeg spise de her 5 desserter helt selv, uden at dele dem med nogle af de andre. Nu er vi tilbage igen. Ja. Nu skal vi tjekke ud. Yes, perfekt. Thank you. Vi har bare været i poolen og spist måneder og pakket en del. Og nu står vi i receptionen og skal tjekke ud. Hvordan har det været, Josef? Det har været sygt fedt. Ja, det føles som om, det er virkelig lang tid siden vi er kommet her. Vi har oplevet så mange ting. Så ja. Så nu venter vi bare på, at vores bus kommer og henter os. Og så skal vi tilbage mod det kolde Danmark. Josef har en teori om, lige så snart han går ud af flyet, så får han en forkølelse. Så nu må vi se, om det kommer til at ske. Første gang vi gik ud af flyet her, så havde vi det ekstremt varmt. Og nu er det sådan, og det er standard. Så jeg forestiller mig ret instant, jeg har fået stoppet næse, ondt i hovedet, altså hele munden. Vi er lige gået med bus, og vi kom til at snitche på vores guide Hawadi til de andre Amisol guides, som ja, han havde sagt, at vi ikke skulle sige hans navn til dem. Men vi blev simpelthen for nysgerrige, ja, så var han sådan, You booked through him? You... Anyways, have a nice trip, thank you. Og nu skal vi igennem security. Vi ved ikke, om det er den endelige security, eller om det er første gang. Alle dem, vi har været igennem indtil videre, de har bippet, og de har været ligeglade. Det gør vi på Burger til the fucking King. Det skal vi huske. At vi står ved gate. Det er ikke sådan en rigtig gate, fordi det er bare en dør, så vi kommer ud til en bus, som kører selv til flyet. Og skyerne derop, så der ingen grænser, intet pis, ingen piller, ingen stoffer, vi tog chancer. Vel op down, med trang til en smule ballade, så kør en tur med mig igennem barn. Status er det, at vi har fået mad på flyet nu, så det
Det er lækkert nok. Vi har fløjet i snart 2 timer, og vi er ret trætte. Men lover, at jeg aldrig vil glemme, hvem jeg er, hvor jeg hører hjem. For altid, åbenbart, der vil Danmark. Vi landede i Danmark. Vi har så stille 6 timer. Ja. Plus 3 timer i lufthavnen. Så ja, vi er lidt trætte. Tror det eller ej. Nu skal vi ned og se vores bagage. Jeg håber ikke, at vi skal vente en time på det. Og så skal vi bare hjem. Og jeg glæder mig til, at man kan gå sådan forbi butikker, uden at skulle sådan blive spurgt om 1000 ting, at du kan købe alt muligt, og hele tiden blive krudret om prisen. Det føler jeg meget rart, egentlig. Ja, så er vi i lufthavn, og vi lige landet. Så har vi fået vores bagage, og nu er vi kommet ud, og nu er vi lidt trætte, og vi gerne hjem. Ja, og vi er meget spændt på, fordi vi forventer lige nu, at det er sådan 38 grader, når vi er ude. Men det er bare samme temperatur som vores værelse, når det er ekstremt koldt. Det har været en sygt fed tur. Så takker vi ind herfra. Der vil Danmark bo i mig. Det lyser ud af mig, om jeg ved det eller ej. Anderledes, åbenbart, leder stadig efter svar. Hvor går man hen, når man er fra novembervej? Oh yeah. Hvor går man, hvor går man hen? Hvor går man, hvor går man hen? Hvor går man hen, når man er fra novembervej? Jeg tror, jeg siger det igen. Hvor går man, hvor går man, hvor går man, hvor går man hen? Hvor går man hen, når man er fra novembervej? Oh yeah. Hey, hej. Velkommen til min What I Eat in a Day på All Inclusive her i Egypten. Vi starter lige med morgenmad. Her er min første tallerken. Dobbeltspejlæg her, så 2 pølser, meatpølser tror jeg bare, og så lidt French toast. Okay, så nu er jeg kommet til min anden tallerken her, og der har jeg lidt kage, tror jeg, lidt mere kage, og så sådan 2 kager. Og så har jeg også lige taget en kop kakao til. Så det er lækkert nok. Min formiddagssnack, der fik jeg en sådan sodavandsis i poolen med bærsmag. Min forret her til frokost, der har jeg taget sådan lidt et pasta-tema. Så jeg har det der pasta med bacon og pasta med kødsovs. Min hovedret her, så har jeg været op hos kokken deroppe, og han har lavet mig en ret hjemmelavet-agtig pasta, hvor jeg selv kunne vælge, hvad der skulle i og sådan noget. Og den ser sådan her ud. Jeg har lige været op og puttet lidt krydderier på, fordi jeg kunne build pasta. Det er præcis, hvad det er. Jeg valgte at putte sådan noget hvid sovs på, og så peberfrugt og løg og hvidløg. Så det er min anden portion her. Jeg har aktiveret min hemmelige kagemave nu, så jeg har taget sådan en her classic vanilla cake og en brownie. Og nu skal vi til at have en let snack. Klokken den er 10 minutter i 4 eller sådan noget, så det er selvfølgelig tid til næste måltid. Og på menuen så har vi hotdogs med pomfritter, og så er der også hotdogs med sådan noget kyllingekød. Og sådan en tog jeg altså. For at afslutte vores snack her til eftermiddag, så har jeg også lige fået Halvdan til at hente en kop kakao. Yay! Til aftensmad. Og jeg har her min første tallerken, som er noget, der hedder sweet corn soup med lidt rød i-agtigt, og så en enkelt forårsrulle. Og jeg er kommet til min hovedret her, som er et brød med noget hummusdressing-agtigt og salat. Og jeg turde tage salat, fordi jeg tænkte, det ville se godt ud på video. Jeg har ikke taget det de andre dage, men det er fordi, jeg vil gerne være del af klubben, der har dårlig mave. Jeg har ikke helt prøvet det endnu. Og så har jeg 2 sådan køfter her, som jeg vil spise sammen med. Desserten her, og der har vi noget banan med Nutella, og et stykke kage og et stykke kage. Og så kom jeg troede det her var et glas saftevand, men så da jeg tog det op, så var det gelé. Jeg ved ikke, om jeg har tænkt mig at spise det, men sidste opdatering til What I Eat in a Day. Og så har jeg lige købt sådan en Red Bull, fordi den næsten var gratis, og en Oreo-is, fordi at den også, altså jeg tror det har kostet 10 kroner i alt. Så ja,